Bare kom fingrene ind over. Pilen, det er virkelig vores yndlingstræ som biavlere. Og nok det træ i foråret, som er allervigtigst for bifamiliernes udvikling. Og det er jo fordi, at hanpilen giver rigtig, rigtig meget pollen til bifamilierne, og også noget nektar. Og hunpilen, den giver bare nektar, så vi kan selvfølgelig bedst lide hanpilen. Her står vi ved et af vores piletræer, som næsten er afblomstret faktisk. Men bierne besøger den stadigvæk og henter noget pollen her på de her lidt varme, solrige dage. Men der er også mange vilde bier i den faktisk. Vi har set nogle vilde bier allerede så tidligt på sæsonen. Fluer kommer også til piletræerne. Og så humlebierne, de store dronninger, som vi så i vores marts-video, de besøger også piletræerne. Det er super vigtigt for humlebierne også, at de kan få noget at spise her. Så vi elsker vores piletræer simpelthen. Så er vi lige gået over til et af de andre piletræer, og det her det er en hunpil. Og der kan man se forskellen på blomsterne. Hunpilens blomster ser lidt mindre ud, de er ikke så tjavsede som hanpilen, og man bliver heller ikke gul, hvis man sådan glider lidt på dem af pollen, som man gør på hanpilen. Så det her det er en hunpil, og det andet træ, vi kiggede på, det var en hanpil. Så er hunpilen bare ikke til nogen nytte, Lars, eller hvordan er forskellen? Hunpilen, den giver nektar, ja. Og hanpilen giver så pollen og nektar. Ja, og dem er vi rigtig glade for, og i dag er det den 3. april. 3. april, og bierne vælter hjem med det der smukke, helt gule pollen simpelthen. Ja. Skal vi ikke gå derover og kigge? Det skal vi. Så er vi på vej over i bigården, Lars, men vi har lige snakket om, at vores lille projekt her med vilde bier, det vil vi tjekke op på. Hvad er det, vi skal se på vejen over? Så i efteråret, der renoverede vi området omkring vores svømmepøl faktisk, og der var sådan en rigtig fin vold af jord, som vi ville tage væk. Og da vi så begyndte at grave i den, så opdagede vi, at den faktisk var fyldt med vilde bier, som var nede i jorden. De havde gravet sig ned og var i gang med at overvintre. Så vi fik rigtig travlt med at sortere jord og fjerne alle de vilde bier. Halvdelen af de vilde bier sidder faktisk i et køleskab lige nu. I nogle spande med jord og overvinter. Der er 8 grader, der er dejligt koldt. Og den anden halvdel, de er over i den jordvold, som vi skal over til nu. Så her i løbet af april, der begynder de her vilde sort-hvid jordbi, tror jeg, det er. De begynder jo at komme ud, og det første, de vil, det er selvfølgelig, at de vil parre sig. Normalt så er det først hannerne, der kommer op, og bagefter så kommer hunderne. Og nu har vi jo sådan lidt væltet rundt på det hele, så det her det er jord, som vi har gravet op fra den der vold. Og så har vi lagt det her for at prøve at lave et nyt levested til de her sort-hvide jordbier. Og de er jo selvfølgelig blevet forstyrret godt og grundigt. Vi har ødelagt deres gange. Så vi må se, om de klarer det. Jeg er rigtig spændt på det. Jeg håber virkelig på, at der er nok af dem, der klarer den, til at de kan få et nyt lille samfund hernede, i stedet for det, vi kom til at ødelægge. Og det er også derfor, vi lidt spiller på 2 heste. Der er nogle vildbier heri, som måske klarer den, og så er der nogle vildbier i køleskabet, som jeg tænker, vi tager ud sådan midt i april, og så kan de få lov til at komme ud og opleve det forår. Og på en god lun dag midt i april, så skete det lille mirakel, og de sort-hvide jordbier begyndte at kravle ud. Og i løbet af nogle få dage, ja, så var hele den lille vold levende af jordbier, og resten af haven var fyldt med jordbier. Et rigtig lille mirakel. Og Lars fik fuldstændig ret. Så snart bierne kom ud i det lune vejr, ja, så handlede det bare om at formere sig og drive slægten videre. Det var en meget berørende dag. Jeg kan bare klippe i det. Lars, du har hue på, det er koldt. Men alligevel så er det lidt af en fest. Ja, vi står her i bigården, fordi vi har noget
Vi skal fejre, efter mange års tilløb, har vi fået lavet os en lille bivandingsautomat. Og det er faktisk noget så simpelt som en hønsevander, som vi har købt. Og vi har købt den mørkeste, som vi overhovedet kunne finde. Fordi så ligger vandet inde i og bliver varmet lidt op. Bliver dejligt lunt af solen. Det kan man faktisk mærke, når man lige mærker det. Det er lidt lunt. Vi tager den lige over i solsiden, så det kan vi rigtig se det. Der sidder alle. Ja, og så er alle bierne, ja. Bierne, ja. Så den her, det og så det her et stykke elektrikrør, det er i, for at være helt sikker på, at der ikke er nogen, der finder på at drukne i det eller noget. Ja. Vi har haft nogle dage, og den ser faktisk ud til at virke rigtig godt. Og det er meget, meget rarere og meget dejligere end alle de der gamle baljer og kar og fuglebade med blade med i. kviste og blade i, som vi har haft tidligere. Ja. Så der blev sådan en lang fredag pludselig til en festdag i sin egen stille. Købt op ved Amerika Thisted. Hvad er det nu, det hedder? Ja, Amerika Thisted. Amerika i Thisted. Ja. Herligt. Det var en fest. Herligt. Ja. En anden herlig ting i april måned, og måske nærmest helt magisk, det er at kigge ned i græsset. I løbet af 6 uger sker der en stor forandring. Græsplænen blomster. Sidst i februar på en varm dag kom krokussen op, og bierne finder den. Her i starten af marts måned, der kom vorteroden på præcis det samme sted. Og bierne finder vorteroden, der giver gode pollen. Og sidst i april måned, ja, så afløses vorteroden af mælkebøtten, som jo er en fantastisk pollen- og nektargiver for bierne. Her er det en af de vilde bier, som får, hvad den har brug for. På Gråbrødre Kloster i Odense centrum har vi en bigård med 2 bisteder, og i april måned er det tid til at få gjort forårs klar. Der skal luges ukrudt, og bigården skal lige have et makeover, så den er klar til sæsonen, og så den er klar til, at vi kan starte sæsonen sammen med alle vores venner på Gråbrødre Kloster. I løbet af vinteren er vores nylonhegn, vores tylhegn blæst i stykker, og Peter, som vi har besøg af, hjælper os med at skifte hegnet. Og så er vi klar til vores årlige bisammenkomst i Riddersalen på Gråbrødre Kloster. Lars og Peter, hvad siger I til eftermiddagens arbejde? Jamen, jeg siger, at det har været fantastisk teamwork. Når man er flere, der arbejder sammen, så bliver det altid godt. Jeg siger, at det pynter rigtig meget. Ja, det er sådan en følelse af, at nu har vi fået vinteren luet ud. Nu er vi klar til foråret og forårshygge på onsdag herinde. Solskin uden mage, og jeg har solskin nok til alle dage. Og jeg må kysse hver mit lille blad. Kysse den alle hver især, hun korrekte dem til den alle kær. Min ven, her kommer jeg. Rigtig dejlig tradition. Udover at det er dejligt at føle sig som en del af familien, så er det også spændende for os landbiavlere at have bier inde i byen. Fordi biernes udvikling,
den er jo rigtig meget betinget af, hvordan vejret er, og hvad for nogle blomster, der vokser i nærheden. Og vi må bare se i øjnene, at der er både flere blomster inde i Odense, og vejret er bedre herinde. Der er altid lidt varmere herinde, end der er ude på landet. Og det er noget, bierne elsker, fordi bier elsker varme. Og som en dag som i dag, der er ingen bier med respekt for sig selv, der stikker hovedet udenfor. Ja, man kan godt lide dem. Bierne vælter hjem med flot orange mælkebøttepollen, og vi er ude at køre med slør i forruden, blå himmel og godt humør. Er det ikke rigtigt, Sofus? Jo, det er rigtigt. Vi skal til Nordfyn. Vi har 3 bifamilier med i bilen her, og vi skal op og aflevere dem. Og første stop på vejen, det bliver op til Vibeke og Linda. De skal være biavlere og har været med på begynderholdet i Nordfyn. Og vi har fået den ære at få lov til at sælge en bifamilie til deres opstart. Så vi har fundet nogle dejlige, rolige bifamilier med dronninger op for Jakob Germundsson, som vi tænker, at de bliver rigtig glade for. Ja. Har du tændt? Yes, vi har tændt. Se her. Det er mælkebøtter. Løvetand. Det er jo forårets guld. Ja, det er nemlig forårets guld. Men der er kun skrænten. Så er vi kommet frem, og det har været lidt uro i bilen. Herude i Tostrup på Fyn, der er en af bifamilierne faktisk gået op, mens vi har kørt. Så vi har haft levende bier på turen herud til Linda og Vibeke. Det er Vibeke, der bor der. Her er Linda. Heromme skal bierne stå. Og det er Vibeke, der skal være biavler. Vi har næsten hejst flaget, det bliver bare skønt. Og så skal vi ned og sætte bierne om i enden af haven. Ja, det store, Ja, som så stadigvæk... jamen det har jeg. Jeg tror, I vil blive glade for, at I lidt længere frem. Dem her har vi haft fodret. Det har været en stor familie, og så vil vi være sikre på, at de ikke mangler noget. Kan I se? Nogle gange med æg, det er nemmere at se den, hvis man selv har tavlen i hænderne. Ja. Fordi man skal lige sådan få den rigtige vinkel. Jeg kan se den her overfor. Ikke under lige lidt deromme. Så sørger vi lige dronningen, Sofus. Det er jo godt. De har et godt temperament. Det er meget vigtigt at størrelse. De store familier har altid mere til det svære. Det er dejligt, vi godt måtte filme. Er det så gået om at kigge her? Vi kan også noget at sætte flaget op. Du satte flaget. Nu er vi lige om at kigge på. Hvilken fest. Ej, hvor hyggeligt. Har I en god fornemmelse af det? No faith left so